Ja, velkommen til den her serie af videoklip omkring MATLAB-funktioner, hvor det her er det første klip. Nu er det jo sådan, at vi har set på nogle funktioner. Vi har for eksempel i en opgave opereret med den her funktion hernede. Den skulle minimeres, det husker I måske. Så den skulle afleveres til en MATLAB-funktion, der hed fminbnd, som minimerede funktioner. Så vi har opereret med funktioner, som vi selv har skrevet, den her x halve minus sinus x. Og vi fik også at vide, at det er et udtryk, som har typen function handle. Jamen, vi kender MATLABs datatyper. Kan funktioner være af anden type end function handles? Kan det være doubles og chars? Nej, det kan de ikke. Men alligevel behøver de ikke at være nogen type. De behøver nemlig slet ikke at ligge over i workspace i lageret. Så det er forklaring på, at vi ikke behøver at have lagret funktioner som værdier af type function handle i workspace, som vi har her. Nej, vi kan også have den lagret som kode over på en M-fil i kataloget. Her har jeg været inde i MATLAB. Jeg har skrevet lidt i kommandovinduet. Først format compact, fordi jeg ikke vil have så mange blanke linjer med på min slide her. Og så har jeg specificeret en anden funktion af type function handle, som vi kan se, den opløfter jo alle elementer i x til tredje potens. Vi har lagt den ind i en variabel min for net, så den ikke ligger i ans, men den ligger altså under det navn der over i workspace på grund af assignment. Vi bemærker, at sådan en funktion af type function handle, den har altså det her snabelag foran. Det kan vi se. Det skal sådan værdier have. Værdier af type function handles er karakteriseret ved snabelag. Det skal vi huske, fordi det får vi brug for lige om lidt. Jeg har kaldt min for net, og det er klart, for det her array, så er elementerne i arrayet opløftet i tredje, 2 i tredje, 3 i tredje, 4 i tredje har vi stående der. Jeg har også lavet en tilsvarende funktion, min for 2, men den har jeg lagt her på en M-fil, og vi kan se, at den har den samme effekt, når den bliver kaldt. Altså til alle funktioner af type function handle, der kan jeg lave en tilsvarende funktion og lægge på en M-fil. Men hvad er formålet med det? Her kan vi jo ligefrem se, hvordan funktionen ser ud her, og skal over i M-filen og åbne den for at se koden. Jamen, fordelen kommer vi til lige om lidt. Jeg minder bare om, at værdier af type function handles, de starter altså med snabelag, og så er der en anden ting, jeg også gerne vil have, I lægger mærke til. Vi har altså en funktion min for net, vi har en min for 2, det er deres navne. Jamen, vi har selvfølgelig også cos og sin, det er også funktioner. I visse matematikbøger, der står der her de trigonometriske funktioner, der er cosinus x, sinus x. Det sløsede sprogbrug skal vi væk fra, fordi det tillader MATLAB ikke. Cos x, sin x, det er ikke funktioner, de hedder cosin. Hvis man skriver i MATLAB cos x, så spørger MATLAB, hvad er x-værdien? Er den ukendt, så protesterer den, fordi så er cos x også en ukendt værdi, men kendes x-værdien, ja, så er det selvfølgelig en kendt værdi. Det vigtige, det er cos x, når der er en parentes efter funktionen, jamen så er det en værdi, vi snakker om, så er det ikke en funktion. Jeg har samtidig set nogen skrive, min for 1 af x sættes lige med. Den går altså ikke, fordi man kan ikke sætte en værdi lige med noget. Min for 1 sættes lige med, det kan vi skrive, det er funktionsnavne. Og hvad angår navngivning af funktioner, så er der de samme regler som ved variable. Det kan I jo slå op, men altså det er jo, ja, det behøver jeg ikke gentage, det kan I slå op i bogen. Så når vi kalder en funktion, altså angiver funktionsnavn, og så den her parentes x, hvis den skal have en parameter, parentes x, y, eller hvad nu, hvis den skal have 2, jamen så skal MATLAB jo også kunne overføre det nødvendige antal input værdier til den.
x-værdien, y-værdien, hvad nu den skal have. Og det er altså værdier, der skal overføre. Så vi kan ikke overføre et stykke kode, det er en værdi. Skal vi overføre en funktion, jamen så skal det være en funktion af type function handle. Det skal være en værdi. Her har vi været inde igen med den der f-min-bnd, som jeg mindede jer om på den første slide, som er en MATLAB-funktion, der minimerer en funktion. Den skal have overført 3 værdier åbenbart. Funktionen, det skal jo så være en funktion af type function handle. Det kan ikke være kode, det skal være en værdi. Og A og B, det er 2 dobbeltværdier, som angiver grænsen for intervallet, hvor der skal minimeres. Og den her funktion x i tredje, den har jo minimum i det her interval fra minus 2 til 2. Det har den nede i x lige minus 2. Og det er sådan cirka også det, som f-min-bnd regner sig frem til. Der er lidt afrundingsfejl her, som vi måske kan tolerere. Her har jeg sagt, at jeg vil gerne have minimeret den funktion, der ligger på m-filen. Men som sagt, det er kode. Vi skal have overført værdi. Jamen, så laver vi den om til et udtryk af værdi function handle. Der skal en snabelag foran. Så har vi så en function handle værdi. Det ved vi, snabelagen karakteriserer. Og vi får selvfølgelig samme minimumsværdi. Eller punkt. Minus 2. Her har vi overført cosinus-funktionen. Jamen, snabelag foran, fordi cos er også et stykke kode, der ligger ude på en m-fil. Her har vi intervalgrænserne, så der er de 3 parametre, men sørme, vi har også kunne overføre en fjerde parameter til samme funktion f-min-bnd. Så vi kan overføre et variabelt antal argumenter. Den fjerde her, den specificerer, at jeg vil have en tolerance, der er lidt højere end standardtolerancen. X skal udregnes med nøjagtighed 10 minus 9, altså 8 decimalers nøjagtighed, og derfor får jeg cosinus, den har også i det interval minuspunktet i minus 2, og det får jeg altså nogenlunde rent. Format long vil måske vise, at der er afrundet ned på et af de næste decimaler, men jeg får i hvert fald de 5 første cifre korrekt. Og jeg har så bedt foruden om minimums exit, eller punktet, også få funktionsværdien i det punkt, og det viser, at cosinus i minus 2 er den der. Altså jeg har specificeret, at jeg vil have begge 2 argumenter ud. Så nogle funktioner, hvor man kan give et variabelt antal input-værdier og bede om et variabelt antal output-værdier, det kan vi ikke lave med en function handle. Men vi ser, at det kan vi lave med en m-fil. Det heroppe, det var det der med, at snabelagen skal på, når det er en kodefil, en der ligger på m-filen. Her har vi den sidste transparent med, at vi kan overføre værdier af funktion af type double, har vi set, og af type function handle. Ja, vi kan faktisk overføre værdier af en vilkårlig MATLAB-type, et script. Her har vi lavet en funktion, som bare skal have 3 doubles, det er meget normalt. Men den giver altså et array med 2 doubles tilbage. Det er så sådan en output-værdi, vi får fra den her, og som I måske kan se, så er det en funktion, der tager 3 koefficienter i et andengradspolynom, ax i anden plus bx plus c, og bruger gymnasieformen til at returnere de 2 rødder i polynomet. Hvis vi kalder den med de her 3 koefficienter, det er så polynomet, det er den ledende koefficient er 1 og så videre, det er x i anden minus 8x plus 16, ja, så har den dobbeltrod i x lige 4, og det får vi så også via gymnasieformen. Hvis vi har de her 3 koefficienter, 0x i anden plus minus 8 gange x plus 16, altså det her førstegradspolynom faktisk, jamen det er førstegradspolynom, det har en legal rod i x lige 2, og så har den selvfølgelig ikke nogen anden rod. Jamen bruger vi gymnasieformen, så får vi 0 i nævneren, og det første tal, det bliver plus un, i det andet, det bliver 0 divideret med 0, det vil sige not a number. Det returnerer MATLAB, fordi vi kun kan bruge
vores gymnasieformen til at regne rødderne ud med. Det vi har brug for her for at få en fornuftig rodsøgningsrutine eller funktion, det er at kunne teste, om den ledende quotient er 0. Hvis den er 0, jamen, så skal jo selvfølgelig kun returneres en rod, og den skal være 2. Den skal ikke være en af de her 2. Så vi har brug for at skrive en sætning i vores funktion. Og vi vil så men også gerne have, at brugeren, hvis brugeren ved A er 0, jamen, så kan brugeren nøjes med at give B og C. Så den samme funktion kan også løse førstegradsligninger. Løse førstegradsligninger. Det kan vi ikke med en funktion af typen function handle. Den skal have et fast antal inputparametre, i det her tilfælde 3, kan vi se, og den returnerer værdien af et expression. I et expression kan vi ikke skrive sætninger, men det kan vi i M-fil-funktioner, og det vil vi så se på i næste klip.